Hej derude. Nå, jeg synes det var lidt lang tid siden jeg havde lavet en film. Og nu sidder jeg her og er ved at lave en kniv til en Christian Østergaard, som han bestilte her på den der Danish Outdoor Festival. Jeg fik næsten frit løb, så det vil jeg prøve at tage lidt til mig. Christian valgte noget sort-hvid Ibenholt, som faktisk bare havde ligget lidt i noget farve, som havde fået sådan en fed farve. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kunne gøre et eller andet ved den, og se, om jeg kunne komme i gang med den. Hvorfor er jeg lidt stille en gang imellem, når jeg snakker? Det er fordi, jeg prøver på at samle den og tænke over, hvordan den kommer til at se ud. Og det er lidt svært med sådan noget horn, fordi og så når jeg har sådan en skrå side, så skøjter det hele rundt. Altså. Så jeg skal bare lige have linen til at bide lidt fast. Og så når man trykker, så glider lortet ned, fordi det er en skrå flade. Det er lidt noget frygteligt. Jeg skal bare have det sådan nogenlunde til at se ud af et eller andet. Det kan også være, at vi skulle prøve at give den noget mere lim. Det kan være, at den bider lidt bedre. Fordi jeg ved ikke helt rigtigt, om det er sådan her, den skal være, men nu prøver jeg da i hvert fald at få det til at bare at begynde at ligne et skæfte. Så hvis du kigger med derude, Christian, så har du lidt sneak peek af din kniv her, hvor den er på det grimme stadie, hvis man skal kalde det det. Skal lige have en lille klat mere. Men jeg synes lige, jeg vil tage jer med igennem de 2 skæfter, jeg skal lave. Jeg har et mere, som jeg skal have prøve på at finde ud af, hvordan jeg tænker. Og det var faktisk Christians kammerat, der også skulle have en kniv. Han skulle så bare have en grøntsagskniv. Og der har jeg tænkt lidt over skæftet på den faktisk. Og jeg kunne godt tænke mig, det var godt nok en grøntsagskniv, han ville have. Men jeg tænker sådan set måske lidt at, hvad skal vi sige, tage røven på dem måske lidt. Eller hvad man nu skal kalde det. Det må man heller ikke sige, jeg gør vel. Men jeg tænker måske, at jeg vil lave klingen en lille smule op. For jeg kunne godt fornemme lidt dernede, at han var lidt forelsket i de store knive. Så jeg tænker, at jeg vil lave en... Skal vi se. Det er det der med, at ens værktøj ikke er i nærheden. Så man kan få det presset lidt sammen her, uden det kommer til at skøjte rundt. Det gør det. Hvis min hånd slipper nu, så popper den lige op af det der. Og bliver pisse skæv. Fordi man er en tosk og har sådan en buks, ikke med lige der. En limplet, der ligger på mit. Og der er måske været, den kan klemme lige. Nej, det er frygteligt med det der. Jeg har ellers sådan en form, man kan proppe det ned i. Så ikke det kommer til at skøjte rundt her. Det kommer det til. Det er også ligesom, der ikke er program nok lige i. Det når man bruger de her hornstykker her, så suger de mange gange lidt mere, end lige man regner med. Fordi de har alle de der porgange der. Det skal være, at jeg ikke skal bruge det horn der. Jeg tror ikke, jeg vil bruge den her. Jeg fik lige pludselig en anden idé. Kender I det? At man lige pludselig laver et eller andet, og så sidder man midt i det og tænker, det er sgu ikke det. Altså, det skal være noget helt andet. Vi prøver at gå med noget andet. Ikke fordi det blev noget rod med den der, men simpelthen bare fordi, at jeg synes måske, det blev for... Hvad skal man sige? Det så mærkeligt ud med det der horn der. Skal vi lige se. Det er simpelthen en bøvl en gang med. Altså, når man er lidt klodset på fingrene, som jeg er engang, altså, så
så kan det simpelthen være noget pis at samle sådan noget her. Undskyld mit ord. Så folk, der sidder derude og tænker, nej, jeg skal være knivbygget. Glem det. En gang, hvor man har lyst til at smide det herfra til det roeste Pilatus. Det er noget frygteligt ged. Og så er jeg jo sådan en type, der ikke roder på mit værksted. Og det er jo super dejligt, at alle mine ting, de ligger lige inden for hånds rækkevidde. Og der er slet ikke er rode herude på værkstedet. Sådan. Nu tror jeg faktisk, at jeg fik det udtryk, jeg gerne vil have i kniven. Og samle sådan halvvejs. Og alligevel ikke. Alligevel ikke, så synes jeg sgu ikke. Jeg synes ikke, at jeg har det her til at spille, som jeg gerne vil have det. Jeg synes ikke, det... Så tror jeg sgu faktisk, den kom. Sådan. Sådan, Christian. Så er der skæftet. Den lægger vi ned på tørrehylden. Nå. Så har vi jo Malte. Han skulle have en flytter lige kameraet, så I kan følge med. For satan. Så gik det fandme galt. Så væltede det hele her. Gør vi lige sådan der. Han skulle have sådan en bøjer, tror jeg, men jeg kan ikke helt rigtig... Men han ville jo godt have en grøntsagskniv. Men jeg tænker sådan set lidt, at jeg vil opgradere den en lille bitte smule. Ikke så meget længden med den grøntsagskniv, han valgte, men simpelthen bredden. For det er en rigtig fed lille klinge. Jeg kalder den bøffen, fordi den er ikke længere end en grøntsagskniv. Den er bare højere, så man kan bruge den til at choppe med. Så det her, det er vores bøf. Men hvad skal vi så gøre ved bøffen og den her? Ambøjen er jo vanvittigt smuk, bare i sig selv. Men nu har de to fyre jo givet mig næsten frit løb. Så jeg kunne bare tænke mig bare at gøre et eller andet ved det. Hvad nu det? Mit øje skummer. Så finder man lige sådan en lille gang nysøl, der ligger her og kigger. Ja, hvorfor ikke? Men den skal have lidt arbejde, så nu ved jeg ikke, hvordan man gør det her, så man kan se ud over det hele her. Og hvis jeg nu gør sådan der, så kan I ligesom også se, når jeg render rundt og laver et eller andet. Fordi jeg skal lige ned og have slippet den her til. Sådan, så fik vi den i hvert fald sådan slippet til, så den kan ligge inde imellem. Næste skridt, det er, at jeg lige skal have flækket den en gang. Så drejer vi lige den der igen. Flytter i skulderen, kan man se. Yay, så kan man også se for det over. Jeg tror, jeg tager den der. Så fik vi da i hvert fald flækken. Jeg går lige over og renser den lidt, så vi drejer lidt tilbage igen her, så I ligesom kan få det fulde overblik. Vi tager sgu den store dag, så er det. Så er næste skridt simpelthen bare at få den limet sammen, ligesom den anden, hvor vi jo limer lidt der. Så lige blande det her djævelskab sammen og frygtelig klister ned.
Men der er jo begyndt at ske en del herhjemme på værkstedet. Vi får bygget ud og bygget til, og vi har jo fået 80% hjem af vores smedeværksted. Så vi har fået esse og armbolden hjem, og 2 esser faktisk. Og armbolden og alt sådan noget. Det sidste vi sådan set mangler for at få hjem, det er faktisk vores presse. Den store pres, som vi sliber, eller ikke som vi sliber med, som jeg presser jern sammen med, så jeg ikke skal stå og banke i 14 dage for det. Så det er faktisk den, vi mangler at få hjem. Og så min store slibmaskine. Den mangler vi også. Den er ligesom sådan former knivene på og sådan noget, når jeg har tæsket dem ud, ikke? Så det mangler jeg at få hjem. Men ellers så er det meste kommet hjem af mit smedeværksted. Så vi kan komme i gang med at smide de her klinger her rigtigt. Det skyder lidt. Så se, om vi kan få den til at sidde der. Så tror jeg sgu, vi fik samlet det. Men jeg kan jo lige tage jer med på en rundtur, så I lige kan se lidt af det, ikke? Skal vi se. Jeg skal lige åbne porten. Kraftedeme tung. Her, der har vi simpelthen armbolden stående, og vi har lidt esser stående. Og så skal den store pres, den skal stå over i hjørnet her. Det er stadigvæk rigtig meget. Og vi skal have lukket væggen af her, så bilen kan holde ind ved siden af. Det vil konen rigtig gerne have. Men ellers så har vi jo efterhånden fået gjort ud på det her herinde. Vi har sat et kæmpe stort bord op til vores CNC-fræser. Har fået sat noget mere lys op herinde, og vi arbejder stadigvæk på Chans lille værksted her. Vi skal have sat det ud. Jeg skal have fat i en tømrer, som skal have lov til at sætte vægge op og sådan noget. Ham skal jeg faktisk ringe til dag, så vi ligesom kan få lukket af til ham. Så han kan få et dejligt lukket værksted. Han har det ikke så godt med støv og sådan noget, så er det ikke skidesmart, jeg står og støver lige ved siden af. Så der kommer til at ske en hel masse. Jeg skal også have sat en hel masse op på loftet deroppe, så ikke det ser så grimt ud. Så vi ligesom kan få et pænt værksted, ikke? Planen er så også med det her store bord, der står her, at med tiden, så vil jeg holde nogle kurser. Ikke kurser, som man forventer, hvor man ligesom siger mandag til søndag, der er du her bare, bum bum bum. Nej, det gider vi ikke. Jeg ved, hvor svært det er at få familien til at hænge sammen med tiden, og den ene skal den ene, og den ene skal den andet, og det der med at tage en hel weekend ud til at sidde og lave en kniv, det kan være svært for alle familier. I know. Så det, jeg har tænkt mig at gøre, det er, at man tilmelder sig i kursus, når man har lyst. Lad os bare sige, at du sidder derude og tænker, tak, fedt, man, jeg skal så meget afsted i morgen. Do it. Kommer du afsted, er hernede måske et par timer, går og hygger lidt sammen med mig hernede i værkstedet, one on one. Måske hvis der er 2, der sidder derude og siger, vi skal så meget afsted i morgen. Jamen, værsgo ud. Jeg er stort set altid hernede i værkstedet. Kom ned, så kan man sidde her ved bordet, og der er noget solvand, der er booster. Booster. Man skal aldrig gå ned til booster. Og børn, det er ikke sundt at drikke booster. Men det smager godt. Men udover det, så er mine kurser, de kommer til at forløbe sig, at man kommer, når man har tid. Om du er en måned, om du er en uge, eller du bare vil give den gas i en hel weekend. Nu skal vi ret meget i weekenden, så det kan godt være, at den skal vi lige afse nærmere. Men i hvert fald, så er jeg hernede, og så kan man gå og hygge lidt sammen med mig, og man kan lave sin kniv. Men smedningen af kniven, den ved jeg ikke helt med endnu. Jeg har ikke helt rigtig besluttet mig for, om jeg vil lave de der deciderede smedekurser. Det er nok noget, der vil komme med tiden. Men pt. Så vil jeg ikke lave smedekurset.
Fordi jeg har simpelthen for travlt. Luksusproblem. Jeg har for mange specialbestillinger på klinger og sådan noget. Så, men måske med tiden. Who knows? Men ellers så, hvis det er skifte, man godt kunne tænke sig at lave på sin egen kniv, jamen, så kommer man herned, og selve kurset i sig selv, fordi man bruger jo en del materialer til det, det koster 800 kroner. Der er en ganske almindelig klinge, og der er noget træ. Bum, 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 så kan man komme i gang med at lave en kniv. Hvis det så er, at man godt vil op og lave noget Damaskus, en Damaskus-klinge, man vil have noget mammut, man vil have et eller andet fint og fornemt, så stiger prisen selvfølgelig jo, fordi det koster også nogle flere penge for mit vedkommende i indkøb. Men alt sådan noget, det er jo det, vi kigger på, når du er her. Ikke? Men hvis I kunne have lyst, så smid en besked. Ikke? Kan I have en god dag derude? Vi ses.